Sovjets teaterkaravane. Her er der lige så mange drømme, som der er mennesker. Sammenrender danskere, svenskere, finner, hollændere, tyskere og en enkelt amerikaner. Alle har de ét til fælles. Lysten til at optræde og en dyb og inderlig kærlighed til friheden. Som gøjlere og troubadourer har gjort i 1000 år, dropper de afsted fra by til by med deres vanvittige budskaber. På 3 uger skal de 170 gøjlere, musikere og teaterfolk tilbagelægge mere end 4000 km og besøge 5 byer. Her skal teaterkaravanen spille teater og musik, gøjle på gader og stræder, og så ellers møde russerne. Det hele startede på Kultorvet i København. Ah, hvor muligt er mig. Hvilken del sovje. Ah. Du har da masser af penge, har du ikke? Har du ikke masser af penge? Ja, fordi så kommer vi begge to i fjernsynet, så kommer vi sammen. Det skal vi være glade for, ikke? Jo. Det er Next Stops teaterkaravaner. På mandag rejser vi med Polens færge ned til Polen. Og derefter tager vi til Sovjet, til Moskva. Og det koster en tordende masse penge, og derfor synes jeg, at I skulle tage og hjælpe os lidt. Så vi går lige rundt med vores hatte, og så hjælper I os på vej, alle disse festlige gøjler, til at tage over til Sovjet. Så bliver I fri for at se os på så længe. Om morgenen tirsdag den 12. september 1989 trillede de første busser ind i Polen. Nu startede det for alvor. Det alle havde drømt om og snakket om i årevis. Nu rykkede vi øst på. Ideerne var ganske enkle. Det kan betale sig at mødes, nedbryde grænserne, alle grænserne. Gør hvad du vil, man gør det. Men hvordan det i praksis ville udforme sig, vidste ingen. Forude lå tusindvis af kilometer, ukendt land og ukendte mennesker. Hej, det er bare mig. Jeg skal lige fortælle jer, hvordan vi kom til den der by, der hedder Moskva, som der ligger i Rusland, ikke også? Altså, det var så. At først startede vi byttet i København. Sådan. Og så sejlede vi over noget vand, og så kom vi til landet i Polen. Og så kørte vi hele vejen gennem Polen, og det var en meget etnografisk oplevelse. Så kørte vi til en by, der hed Warszawa. Sådan. Der kom vi hen til. Warszawa var i virkeligheden kun et stop på vejen, en slags mellemstation, før det store slag skulle slås i selveste Sovjetunionen. Her blev der øvet, og her lærte man hinanden lidt bedre at kende. Men samtidig fungerede Polen som en slags generalprøve, blandt andet på, hvordan det er at lave gadeteater i Østeuropa. Det er godt at lave gadeteater. Ja, I kan lide det. Og så lige så nye, tror jeg. Jeg tror ikke, jeg har været udført før. Det siger du, Charlie. Ja, Charlie har fået for meget petroleum i dag, så han er lidt uklar. Derhjemme forstår de, hvad vi siger. Men de reagerer ikke på det. De reagerer. Nej, der er ikke en stor, stor forskel. Det er, altså. Nej, det er ikke, indtil, ikke det, vi har set i dag. Altså, så, synes jeg. Da vi så havde været i Warszawa, kørte vi et lille stykke, og så var vi endelig ved den russiske grænse. Det var lidt svært at komme over grænsen, men til sidst var vi endelig i Rusland eller Sovjetunionen, eller hvad det nu hedder. Og der kom vi til en by, der hed Brest. Efter en lang nat i rumlende busser, kørte teaterkaravanen den 14. september ind i Sovjetunionen. Første stop var Mindeparken ved Brest,
et gigantisk monument for de faldende russiske soldater i 2. verdenskrig. Her på dette sted brød Hitlers tropper igennem 1942 og startede dermed en invasion, som først blev stoppet få kilometer uden for Moskva og medførte 20 millioner døde sovjetborgere. Karavanedeltagerne vågnede op til officielt velkomst og en rundtur i sovjetisk fortid. En dyster påmindelse om en gang for kort tid siden. Det var som om de sovjetiske værter ville understrege, hvilken rute vi bevægede os af. Vi kørte i tyskernes fodspor. Da vi så havde været i Brest, så kørte vi hele vejen herhen til en by, der hed Minsk, og der stod der en hel masse mennesker og ventede på os. I Minsk skulle alle bo privat, og da busserne langt om længe efter en del forsinkelser og motorskader kørte ind i den sovjetiske by, stod værterne klar med skilte og ventede på deres gæster. Det første møde med millionbyen Minsk var præget af regnvejr, kaos og masser af smil. Well, come on to beer! Russian Red Dress! Og hvilken bedre velkomst kan man forlange, end at komme her og så stille og roligt blive overfaldet af et rockband og blive præsenteret for en helvedes masse russisk øl. Det synes jeg virkelig over. Efter 30 timer i en bus, 7 mennesker med ondt i røven. Men opholdet i Minsk blev også et møde med sovjetisk bureaukrati og fantasiløshed. Karavanedeltagerne fik hurtigt fornemmelsen af, at Kommunistpartiets Ungdom kom som mål, havde sat sig godt og grundigt på arrangementet, og at der ikke var levnet meget plads til improvisationer. Det hele lignede mere en officiel modtagelse af prominente politikere, noget der absolut ikke passede de anarkistiske gøjlere fra Vesten. De gamle flippere fra Djursland, Cirkus Monko, tog sagen i egen hånd og satte deres cirkustelt op i parken, uden at spørge om lov først. Chicken, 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 ch
Der blev gøjlet og rokket lidt i hjørnene af Minsk. Dialogen var startet. Men det var svært at friste sig fri af den stærke styring, og da karavanedeltagerne så stedet, hvor den store galleopvisning skulle finde sted, faldt humøret en tand mere. En gigantisk betonklods med en stemning som et gravkammer, og en akustik som på et offentligt toilet i overstørrelse. Galleopvisningen blev også derefter. 30 sovjetiske heavy metal bands og lige så mange gøjler og teatergrupper, et program så stramt, at der ikke var levende nogen plads til det spontane. Den store hal rummede af uforløsthed, og ingen kunne holde ud og opholde sig indenfor længere tid ad gang. Det var der også udenfor, der skete noget. Husmorforeningen Brændende Kærlighed havde sat deres scene flankeret de rustne grønthøster op uden for betonklodsen, og i løbet af dagen blev det her både publikum og de optrædende strømmede til. Det var som om alle søgte væk fra det gode og ud i det fri. Heldigvis så har vi så mange gode folk med på karavanen, som kan finde ud af at lave noget, som passer til deres størrelseorden. Altså, der er nogen, der har været ude på gaden, og Circus Mongo har slået deres telt op nede i en park nede i byen. Og så har de så lavet scenen heroppe bagved. Så altså, på den måde går det meget godt, men folk har lige skulle finde ud af, at de er nødt til at selv at hoppe ud af de rammer, som er blevet sat op her. I døde officielle. Altså, vi kan gøre næsten, hvad det passer os, fordi vi er inde under Komsomols paraply. Efter oplevelsen i Minsk var karavanen præget af mismod. Oprøret ulmede rundt omkring. Hvis de trækker os rundt i manegen på samme måde igen, så står vi sgu af, blev det rundt omkring i busserne, der vil trille videre mod landsbyen på Densk. Men allerede ved ankomsten til den lille by blev frygten gjort til skamme. Vi blev modtaget med harmonikamusik, folkedans og smilende kvinder i folkedragter. Alle åldede lettet om. Nu skete der det, alle havde drømt om, mens karavanen stadig kun var en drøm, mens det hele blev planlagt. At møde levende mennesker ansigt til ansigt, og møde hinanden uden alle de store ord, men ved at danse og synge sammen og for hinanden. Уважаемые гости, сердечно запрошаем вас на нашу белорусскую землю. You are welcome on the Belarusian land. I Rodensk egnen omkring byen havde man ikke modtaget udenlands besøg siden 2. verdenskrig. Og alle mødte hinanden med stor nysgerrighed. For den tyske gruppe Triple March var oplevelsen ekstra stærk. Deres fædre havde været der før. Nu var det sønnernes tur.
Tyskerne var igen kommet til Hvide Rusland, denne gang dog med mere fredelige hensigter. Før de skulle optræde i forsamlingshuset i landbrugskooperativet Dubrovka, blev Triv Blamage vist rundt af borgmesteren. I kooperativet produceres kød til millionbyen Minsk, og alle byens indbyggere arbejder i forbindelse med kvægdriften, enten på markerne og i stallene eller på slagteriet. En betonby med et par tusind indbyggere, placeret midt ude på en pløjemark. Приветствую вас у нас на белорусской земле. Я думаю, что придут. Хотя у нас, конечно, сейчас вот время такое, осень. Многие люди на своих участках убирают урожай, картофель, там овощи и фрукты. Но я думаю, что придут, особенно молодежь. This was a special kind of audience, even if we would have shown this show in Germany. Yeah, but it turned out that some of very special jokes worked out very fine on this audience, which usually does not. So, for example, the film scene, at last, this juggling thing where he juggles with himself, I think a lot of people, especially the kids and the older people, they didn't get it. They didn't know what it was. Opholdet i Rodens blev en oplevelse, de færreste vil glemme. Alle havde set og mødt noget, de ikke kendte på forhånd, og kunne så kun håbe på, at også russerne havde fået noget ud af mødet. Det var svært at tage afsked med den lille by og dens indbyggere. Til gengæld blev det så en afsked med manet. Очень большой опыт, они так много нового узнали. To be here and to experience the incredible hospitality. Они встретили очень большое гостеприимство здесь, и они очень рады. And I'm sure we will all remember this place. И они, он уверен, что они запомнят это навсегда.
I'm just very happy that we are here and that он просто счастлив, что они здесь. Thank you. Большое спасибо. Stort set alle 3.000 indbyggere var mødt op for at sige farvel. Børn, gamle og unge i en skøn blanding. Og sammen dansede og sang optoget sig gennem byens hovedgade. Der skulle en del taler, gaveoverrækkelser og farvelkyst til, før karavanen sent om eftermiddagen atter begav sig ud på de sovjetiske hovedveje. Et meget langt stykke anvej med mange huller i, og så kom vi til en by, der hed Smolensk. Erfaringer fra Minsk i baghovedet var hele karavanen enige om, hvad der under alle omstændigheder skulle ske under opholdet i Smolensk. Der skulle være et optog gennem byen. Og selvom Komsomol også her forsøgte at styre begivenhederne og sætte det hele i system, kulminerede opholdet i den middelstore provinsby med en parade rundt i byen og efterfølgende optræden i parken. Thank you.
Circus Mongo spillede gode gamle Beatles-numre. Det hollandske Amsterdam Balloon Company gav koncert på et lejestativ. Og Henrik fra The Onkels forsøgte på sin helt egen, helt personlige måde at føre dialog med det russiske folk. Mamma mio! Mio mamma! Mamma tansen! Mamma! Ach, det såken sin tamaris! Inge hus, den i hos! Jeg kan overhovedet ikke forstå, hvad du siger. Jeg forstår ikke, hvad hun siger. To aftener i træk blev der spillet for fulde huse i Nationalteatret i Smolensk. Alt, hvad der kunne krybe og gå, og i øvrigt havde råd til at betale 5 rubler hos Komsomol for en billet, kom for at se på det besynderlige sammenrende af flippere, gøjlere og andet godt folk fra Vesten. Scenen var ikke af den slags, de forskellige gøjlergrupper normalt var vant til at optræde på. Men en fyldt sal og et velvilligt og modtageligt publikum hjalp det hele godt på vej. Først var der præsentation og optræden af en lokalt folkloregruppe. Derefter optrådte nogle af karavanens grupper med brudstykker fra deres forestilling. Косить, которая зеленая, хорошо, девку любить, которая ядреная. Exciting to be here and actually see that, yes, well, language is different, but cultures are not so far apart. And that chance to make human contact, both off stage and on stage, is exciting. Yeah. That's also why we wanted to do it in Russian. Если бы я был майлакуло, я бы назвал это. We had the entire show translated when we were in Amsterdam, and we practiced it there, and we especially practiced it here, because here we were able to run into people who were constantly correcting our text to make sure that it was better. Thank you.
Wir sehen uns bald wieder. Tschüss. Arrivederci. Dankeschön. Es war ein tolles Publikum. Это было прекрасное публика. Dankeschön, Pima. Endelig kører det sidste stykke, og så kom vi til millionbyen Moskva. Der stod ingen modtagelseskomité og ventede, da karavanen endelig nåede frem til Gorkiparken i Moskva. Der var hængt plakater op, og Next Stop Sovjet havde sat sit lille mærke på parken. Men i den gigant store millionby forsvinder et par hundrede gøjler fra Vesten hurtigt i mængden. Forberedelserne til ankomsten var minimale, og der herskede kaos og forvirring overalt. Ingen vidste noget, ej heller hvor karavanen skulle bo. Der skulle findes en løsning hurtigt. Der var ikke mere tid til at forhandle eller diskutere med det sovjetiske bureaukrati. Der var kun én mulighed. At slå lejren op midt i parken. И первым таким делайте все, что хотите, был, конечно, театральный караван, который пришел к нам. Честно говоря, наверное, это первое событие в Москве такого рода. И я думаю, что было бы очень хорошо, чтобы чем больше москвичей пришли в этот театральный караван, посмотрели, как живут люди в парке, как можно организовать это общение между людьми из более чем семи стран. Det er jo dybt tragisk. Jeg kan lidt få det ud og hænge tørre. Jo, prøv lige at hjælpe mig med at trække det ud. Men forsigtigt, for så putter vi det i en spand vand. Fis, vi har hørt derhjemme om, I render rundt i tøj for før 2. verdenskrig og kun lytter til jazzmusik, den er bare helt lyd. It's a pleasure to be in Moscow, from Dania to Moscow. Приходите к нам завтра на Ленинские горы в 5 часов вечера. Состоится большой концерт. Будут группы ДДТ, бригада С, звезды скандинавского рока. Приходите, не пожалеете. Будет организован диалог между советской и скандинавской молодежью. Телемост Москва-Копенгаген. Будут включения через спутник из Копенгагена в Москву, из Москвы в Копенгаген. Ваши вопросы выслушает молодежь Скандинавии и ответит на ваши вопросы. Вы ответите на их вопросы. Пожалуйста, приходите к нам завтра в 5 часов вечера на Ленинские горы. Будем очень рады вас видеть. Просто концерт. Прежде всего концерт. Такой большой. Нет, прежде концерт, всего эстрадный. Диалог. Прежде всего диалог. Нет, я имею в виду на широкую концерт. Публику глядя. Ее больше интересует посмотреть концерт, получить развлечение. Прежде всего. Да, да, возможно. Да, вы понимаете, а вы там диалоги. Что им диалоги? Им нужны развлечения, хлеб, порошок и прочее, прочее. Наверное, да? Også i Moskva blev der lavet et optog gennem byen. I samme flok gik teaterkaravanen gennem hovedstrøget Arbat. Et optog, der skulle ende på Leninhøjene, hvor den store koncert ville blive afholdt. Og hvor kulminationen af Next Stops samlede tur i Sovjet skulle ske.
Okay, okay. Okay, perestroika. Perestroika. Ah, guten Tag. Guten Tag. Goodbye, goodbye. Ah, goodbye. Optoget gennem Moskva havde været livligt og farverigt. Men ved ankomsten til Leninhøjene blev alle grebet af en knugende fornemmelse. Var dette kulminationen? Var det sådan, det hele skulle ende? Overalt var der politi og militær opstillet lange rækker. Det var som om, der var lagt et jerngreb rundt om pladsen. Det er noget med et rækværk, der ikke er kommet, som skulle komme. Det er derfor, at politibetjenten de stiller op som rækværk. Det er stum. Det er lammet. Heldig, hele tiden kunne komme ind. Det tog flere timer at bare komme ind. Jeg siger ingenting. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Det er et eller andet helt vildt politiopbud. Der er åbenbart rockkoncert for politistyrken her i Moskva i øjeblikket. Eller det bliver der lidt senere i dag, tror jeg. Jeg synes, det er helt vildt, så mange der er. Jeg må håbe, at der kommer nogle folk, så de sådan kan forsvinde lidt i mængden. Men altså, får vi se, om det kan lykkes. Da det hele startede, var der opstillet mere end 5.000 betjente på koncertområdet. Stemningen var ikke den bedste. Selvom blandt andet Lars Hug fra scenen gjorde sit til at få stemningen i vejret. Was a free concert and not a military parade. So, open your hearts, open the gates, let the Russians come, let's dance! На свободный концерт. А здесь это военный парад. Милиция, разрешите русским зайти к нам. Откройте ворота, откройте сердца. Давайте танцевать. And this party here is all too weird. We don't expect it. We were so protected. And the people that really, really want to be is on the Russian. Pas på nogle danskere, der optræder på russerne. Det er jo helt gang, jo, ikke? Så det er klart, at de skulle lige have en bemærkning, man. Godt nok, at vi regner med, at det var politistat, men ikke alt det der, de laver derude. Vejen er som floder, fører alle steder væk.
stilles første et øjeblik og samles så igen. Find din egen vej, den tager dig udenfor. For mange blev det, der skulle have været kulminationen i Moskva, lidt af en skuffelse. Regnvejret havde sin store andel i, at så få russere mødte op til de mange koncerter og forestillinger, der foregik i parken i de tre dage, festivalen varede. Men nogen mente også, at manglende PR, dårlig planlægning og for lidt overblik var grunden til, at mange måtte spille for tomme sale eller nøjes med fire tilskuere gemt under en paraply. Det er ikke sjovt. Vi er trætte. Nu tager vi hjem til Danmark. Farvel. Farvel. Trods af den matte afslutning, var der ingen for teaterkaravanen, der ville undvære oplevelserne undervejs. Og det var med blandede følelser, at de 170 gøjlere begav sig ud på hjemrejsen 2.000 km vestpå. Trætte, men en mængde oplevelser rigere. Drømmene var store og mange. Om de efterladte sig spor, vil kun tiden vise.